Har du det? Ja, det siger også til dig. Dit firma, det er på vej ned, altså. Aldrig. Nå. Gud, der så. Tror du? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Kom nu til broen og hente dem. Så lad os tage en snak. Altså her på jernbanen. Godt, så lad os høre på det. Hvorfor det? Fordi at broen, de henvender sig til useriøse medarbejdere. Taler om det gamle... Skiv! Kongens perle, eller ved du? Taler om gamle... Hvad var det? Det der skiv der. Showboat. Snowboat. Showboat. Hvis du refererer til den gamle dame, som færgen der sejlede fra Kalundborg. Det er mange år siden. Det er mange år siden, ja. Der har du medarbejdere, der arbejder. Nej, det har jeg. Jo. Så vidt jeg forstår, du har medarbejdere, der arbejder på det her. Har du fået folk, der er broen, så kom med. Han har nogle... Nej. Han har nogle sømænd, der er kommet over til hans shippingfirma, som er inde på broen. Prøv nu at høre. Ja, Palle. Sig det. De gamle dage, dengang I på broen. I var nu. Gik på broen. Showboat hed det. Prøv her. Kan du ikke med over? Er du ikke med? Undskyld. Nej, det hedder flødeskum. Nej, men hør nu. Vi så tjene penge engang, men. Ja. Det skal du... Jeg tjener penge. Du må ikke give op på os. Okay, der er omtale. Lad os forstænde det. Hvordan siger man penge i gamle dage? Kom med det. Du er lige ved at sige det. Nej, du er lige ved at sige det jo. Det er lige hemmelighed. Du er lige ved at sige det. Du var for nippet til at fortælle en hemmelighed. Jeg har et hus derovre. Har du hus? Det er ikke gode penge. Skal vi lige... Ja, deroppe. Huset. Nu har I åbenbart lavet det gamle... Ja, studenterhuset. Nej, det var det gamle tolvkamp. Ja. Tolvbåd. Det gjorde du. Så sagde de sådan. Så skal du lige ned og sige hej til morfar, der var klar. Og nu laver vi sådan noget for Børn og børn. Skibier. Skibier og ungdomshus. Børn, skal vi sige 25? Vi skal bruge eller hvad? Vi skal bruge nu. Ja, det er en ung Albertino. Han skal med. Albertino? Det er sgu da ærger! Albertino kommer med. altså, prøv lige at høre. Jeg ser en ung Albertino. Du må sige noget. Du skal bruge, du skal med. Du er sådan lidt Tom Cruise. Lad det der. Tom Cruise. Hvad var det, han blev klovn med? Cocktail. Nej, det er ikke Tom Cruise. Mission Impossible. Han er en klam, det der. Hvad det var? Nej, det er du heller ikke. Nej, det er sving. Det gør vi. Kom lige over og sov. Nej, det er også det. Nej, pæn nu. Hej, Baghold, kom her. Preben Baghold. Jeg skal lige sende... Prøv lige at tage... Prøv at se skoene, mand. Jeg har den også, jeg hækker for det. Hold nu kæft. Det der, det er porno. Det er sådan noget med... Flipper 68. Flipper 68. Jamen, jeg håber, det er porno. Ja, lige måde. Ved du hvad? Jeg har kolde fingre, men du må gerne få lige et handsæk i stedet for. Hvad? Har du en jakke på, eller hvad? Den ligger oppe i huset. Du har lagt Hvor har du været henne? Jeg har været over i St. Patrick's Day today. Over på... Mjøris! Fucking date! Hvorfor tror du det er? Jo, han skal have kæden på. Kæden på. Ellers så får du en selv. Jeg siger, i dag er St. Patrick's Day. Alle er glade på St. Patrick's Day. Vi ses. Tag det nu godt. Vi hopper lige over hegnet. Auf Wiedersehen.